Det her er den østjyske by Ølst. Og her ligger en knap 75 meter høj jordbunke med forurenet jord ved firmaet Nordic Waste, som inden deres konkurs levede af at rense jord. Siden december har jordbunken truet med at æde byen, fordi et jordskred har sat den i bevægelse med en hastighed på op til 30-40 cm i timen. Byen kan i aller værste tilfælde blive begravet af en jordlavine, som kan dække den med et 5 meter højt lag af forurenet jord. Men hvorfor bliver jordbunken ved med at rykke sig? Og hvorfor er den overhovedet begyndt på det til at starte med? Det har videnskab.dk spurgt to forskere om. Et jordskred sker, når de kræfter, der skubber på jorden, er større end dem, som holder jorden sammen og stabiliserer den. De kræfter, som sætter jordskredet i gang, er vægten af jorden og jordens vandindhold. Det ekstremt våde efterår kan altså være en af faktorerne, som har accelereret jordskredet. Men vigtigst af alt er der noget helt særligt ved området omkring Nordic Waste, som har gjort slemt værre. Under Nordic Waste ligger en tidligere lergrav fyldt med såkaldt plastisk ler. Det her ler minder om et stykke håndsæbe, når det bliver vådt, og det er med til at gøre, at jorden nu skrider. Bunden af den gamle lergrav har form som en gigantisk kælkebakke, som altså nu opfører sig som et stykke sæbe. Ovenpå er der smidt millioner af kubikmeter jord, som glider på det glatte lerlag. Det lyder slemt nok i sig selv, men det hele bliver gjort værre af, at det glatte lerlag også skrider nedad mod byen. Ingeniørfirmaet Covi har opgjort det til at være ca. 3 millioner kubikmeter materiale, der er kommet i bevægelse. For at sætte det lidt i perspektiv. Det her er dig. Det her er Notre Dame i Paris. Og det her er alt jorden og leret, hvis det blev samlet i en firkant. 144 meter på hver side. I den her rapport kan vi se, hvordan landskabet vil se ud, hvis det ikke lykkes at kontrollere jordskredet. Og bare 1 million kubikmeter af jorden bevæger sig ind over byen. Og sådan her med 2 millioner kubikmeter jord. Det er dog ikke umuligt at standse katastrofen. Samme rapport fortæller, at jordskredet kan stoppes ved, at man lader jorden skride og laver en såkaldt kontrolleret opfyldning. Det vil sige, at man kontrollerer bevægelsen med gravemaskiner, dumpers og bulldozere. Ved udgivelsen af den her video har det bremset skredet fra 10 til 2 meter om dagen. Arbejdet vil tage mellem 1 til 2 år, og bliver næste sommer lige så våd som i 2023, kan det tage 2 til 5 år. Tak fordi du så med i den her video om en af de potentielt største miljøkatastrofer i Danmark i nyere tid. Hvis du vil blive endnu klogere på, hvordan vi passer bedre på miljøet, så kan du se vores video om, hvad der vil ske, hvis bien forsvandt.